Hvad sker der, bro? De blev slasket ud alle sammen, mand. Abdul vinder over verdensmesteren. Hvad så? Er du underlig? Hvad så, drenge? Vi står herude foran netcaféen. I dag skal vi se, om vores FIFA-spillere kan noget. Vi har lavet en FIFA-turnering. Det går ned. Vi skal se, om de er fiasko eller om de er flyvende. Som et kæmpe twist har vi taget FIFA World Champion Mo Basher med. Vi skal se, om han smadrer ham. De smadrer ham. Fuld wood på controllerne. Det er det, vi er ude i. Bang, bang, bang. Kast den controller. Det bliver spændende. Det er ikke bare en eller anden fucking hjemmelavet turnering. Det er Champions League, chef. Forstår du? Alt er på spil. Det er æren. Hvad siger Vanilla? Selvfølgelig. Præcis, man. Ja, man. Det er Joe mod El Prezi, MMA-legenden og FIFA-legende. Let's go. Sådan, så er vi i gang. Kom her, kig over. Var det godt lavet? Ronaldo? Jo! Joe, du er under pres. Hvad sker der? Joe Pesci! Taberen Joe. Vi rører ud. Det er ikke så godt. Så tid til næste kamp. Vanilla selvfølgelig mod Samir selvfølgelig to. Kendetegnet Vanilla, det er, at han snakker ikke så meget, men han scorer bare mange mål. Og han scorer lige om lidt. Opgivet, ja, opgivet. Okay. Jo, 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 jo. Det er Vanilla. Det er Vanilla. Hvad sker der, Nilla, mand? Respekt. Du fik faktisk. Nilla er bag 2-0. Jeg er i chok. Lad være med at sige Arpa hurtigt. Arpa! To ud og to tabt. Vi har fået Mikkel med fra Vejle Boldklub, e-sport Superligaen. Og så har vi Valley, vores anden sidste håb i dag, fordi at... hvad sker der, bro? De blev slasket ud alle sammen, mand. Oh, time to get the cross now. Jeres vendinger, de er bedre. Shit. Ej, fucking fast. Hvad, det synes du, shit, jeg kan lige se, mand. Det er dårligt, Don Coach, han er glad herovre. Den står 1-1. Den er fuldt tight. Er det godt, kan Færs spille straffe? Straffe, ja, det bliver vi nødt til. Kom nu, bror. Vi er chipper. Lad være med at chippe. Yes, man. Sådan, bror. Vigtigt. Sidste kamp i kvartfinalerne. Abdul med den der anden fod. Han skal spille mod fucking verdensmester. Jeg er meget nervøs. Det er den mindst rutinerede spiller, vi har, som skal spille mod den mest rutineret. Ui! Hæppa! Han er vildt over. Ej, var det godt lavet. Sindssyg. Status er, at den står stadig 0-0. Jeg er meget imponeret over Abdu. Nej. Det må være en straf. Put the penalty away. Very confident he was. Here's the next penalty taken. Hvis Mo brænder nu, så taber han i straffespark. Det er Neymar. Hvad sker der? Vi er i chok. Jo! Abdul vinder over verdensmesteren. Så vi nået til den afgørende aller sidste kamp. Vi har selvfølgelig valgt at køre 2-2 for at repræsentere teamwork. Ja. Og se om vores hold kan stå sammen i den vigtigste stund. Og bringe det championship home. Golden. Nice. Golden. Første mål scorer, vinder det hele. Vi prøver lige at finde hinanden. Han vil gerne frem, og jeg vil gerne spille possession. Okay, så måske skulle blive enige om, hvad I spiller. Tager du ikke et træk og sparker? Nu, jeg trækker tilbage. Sindssygt godt. Sindssygt. Så spil det der. Nu. Ej, vil du godt læse. Nej. Ja, mand. Kom lige lidt. Nej. Så er det her kigget så? Sign us. Hvad siger du, Mo? Jeg er tilfreds. Tilfreds, vi vandt. Så kan jeg gå herfra glad. Det var marginalerne, var det ikke? Jo, det vil jeg sige. Gutter, selvom I tabte finalen, så er vi begge to rigtig, rigtig stolte af. Jeg synes, I gjorde en rigtig god figur, så vi skal vide, at vi sætter pris på jer og jeres indsats. Også selvom I ikke vandt i dag. Så er der sgu lidt gave her. Nej.
Du ligner en, der sælger sko i Thailand. Gå ind og se meget mere Ultra Gaming lige her. Og husk nu at subscribe lige her. Det er altså lige her. Så jeg ved ikke, hvad du venter på. Hvorfor venter du? TikTok. Skynd dig lidt. Kom nu. Nej.